2005 stillede min næste gæst op til formandsvalget mod Villy Søvndal i SF, og hun tabte. I 2014 stillede hun op igen og vandt. Og i denne uge trak hun overskrifter, da hun gik ud og erklærede, som hun sagde, at vi på venstrefløjen har været for berøringsangste, når det gælder kvindesynet blandt bestemte grupper af flygtninge, indvandrere og efterkommere. Her kommer hun, Pia Olsen Dyhr. Nå. Nej, okay, det er trygt. Vi har også en form for quiz til dig, men først skal jeg høre, er det nyt, at du... MC lort. Det er ikke bare et skældsord, du smider i nakken af mig. Det er ikke svaret. Ja. Er det nyt, at du mener, hvad du siger nu om de kulturelle problemer i bestemte samfundsgrupper? Er det nyt, at du siger det, eller er det nyt, at du mener det? Er det noget, du har ment længe, men ikke har sagt højt? Jeg tror både, det er nyt, at jeg siger det, og også mener det. Jeg tror, at det, der var sket i Køln, det var i hvert fald for mig sådan en wake-up call. Og så synes jeg, på baggrund af det, fordi jeg har diskuteret det her mange gange bag lukkede døre med venner og bekendte, men på en eller anden måde, så satte det sådan en ramme for, hallo, det er faktisk på tide, at vi også adresserer det i offentligheden, og at vi ikke kun diskuterer sexisme, men der også er et spørgsmål om kultur. Hvor længe har du sagt de ting bag lukkede døre? Ikke vanvittigt længe. Nogle måneder, hvor jeg har talt med folk, jeg kender og tænker med og sådan noget. Det gør du også nogle gange, tror jeg. Gør du ikke det? Siger det bag lukkede døre, du har sagt bag lukkede døre? Nej. Men altså, diskutere og tænke højt, fordi det synes jeg sådan set er vigtigt, før man egentlig siger noget i offentligheden. Så det er, siger, man tænker det igennem. Du siger, at den her opfattelse af, at kultur altså betyder noget, og at kultur kan være negativ, og at man bliver nødt til at tale om det, og tale åbent om nogle problemer, der bare er meget hyppigere og forekommende i bestemte grupper, blandt bestemte kulturer end andre. Der siger du, det er noget, som du det sidste halve år har set på en ny måde. I hvert fald gennem nogle måneder tænkt tanker, og i virkeligheden også diskuteret med nogle mennesker, som både for eksempel lærere, der befinder sig i miljøer, hvor de oplever, at pigerne ikke får lov til at komme i skole, eller på lejerskole med de andre. Men sådan set også, sådan, når jeg har oplevet det, jeg har været på besøg i flygtningelejre oppe i Tisted osv., hvor jeg oplevede et mandemiljø, så har jeg skulle bearbejde de tanker. Og det synes jeg faktisk er legitimt som politiker også lige at tænke efter. Det kommer som en overraskelse? Jeg synes, det i Køln kommer som en overraskelse og som en chok. Altså, jeg havde ikke forestillet mig noget så vildt som det, vi ser i Køln, og som vi nu også hører, har fundet sted i Stockholm. Nu skal vi prøve at spole en lille bitte smule tilbage. Her har vi 8 citater. Jeg sagde tidligere, at der var en form for quiz, og det er sådan set den, vi har her. Du kan også se citaterne her. I denne uge i debatten, der sagde du følgende, at jeg er i hvert fald bekymret for at forklare, hvorfor du ikke har sat det på dagsordenen tidligere. Jeg er bekymret for at blive spændt for Dansk Folkepartis halvracistiske vogn. En anden person har sagt, at mange mennesker har målt deres udsagn på, om de kunne være til gavn for Dansk Folkeparti. Derfor er især mange venstreorienterede forblevet tavse, selvom de foran deres døre ser alle deres egne idealer om ligestilling mellem kønnene skudt sønder og sammen. Hvem har sagt det? Ja, det har Pia Kjærsgaard, det kunne jeg se. Det gjorde Pia Kjærsgaard, det gjorde hun 9. september. Ja. 2002. Ja. Og pointen er jo, at Dansk Folkeparti har jo ret i nogle af de ting, de har været ude og kritisere. Problemet er bare, at de løsninger, de svar, de kommer med, jo slet ikke står mål med men det, jeg ønsker. Høre, ja. Men lad os lige høre en gang, fordi du siger jo, at du sagde det, jeg har lige citeret dig selv for at sige det. Du ønsker ikke at blive spændt for det, du kalder partiets halvracistiske vogn. Da Pia Kjærsgaard siger det... Der er faktisk en, der har skrevet til mig i dag, at han vil anmelde mig til politiet for det. Vi vender tilbage til dem et øjeblik. Når Pia Kjærsgaard siger i 2002 præcis det her, hun siger, der er venstreorienterede, der ikke vil sige det samme som os, og derfor så ignorerer de ligestillingsproblemer, der foregår lige foran deres dør. Der havde hun ret. Hun har ret i, at vi skulle adressere de der kønsproblemer, ja. Men hun har jo ikke ret i de løsninger, hun så kommer frem til. Det er med på, men hun har ret i, siger du nu, ja. Der er problemer. Ja. Hun har ret, da Pia Kjærsgaard i 2002 sagde, venstrefløjen svigter. Der havde hun ret. Ja, det havde hun ret i, men du får nærmest til at lyde som om, at jeg sådan skal afhøres med Pia Kjærsgaards citater. Fordi så skal man også tage følgevirkningen af det. Hendes løsning det er, at vi skal lukke grænsen og lave grænsebom. Min løsning er en anden, at hvis vi ikke skal have dem og os, og det er det, der er afgørende for mig, så er vi nødt til at adressere de problemer, der er. Du sagde i den forløbende uge, der er dele af indvandrermiljøet, hvor piger ikke må komme på lejrskole med deres klassekammerater. Det er ikke acceptabelt. Vi bør også skride ind og ikke bare lade stå til, når muslimske piger ikke må komme med på lejrskole. Det sagde Pia Kjærsgaard i 2007. Mm. Der er en forskel. Hun havde ret, da hun i 2007 sagde, vi skal ikke lade stå til, når muslimske piger ikke må komme med på lejrskole. Nej, fordi pointen er jo bare, at det her det handler ikke om muslimske piger. For mig handler det ikke om religion eller hudfarve eller etnicitet. For mig handler det om, at I forstokkede indvandrermiljøer. Og det kan godt være, at man måske er muslim, men man kan også have en anden religion
at man ikke får lov til at deltage i de aktiviteter, skolen har. Så når Pia Kjærsgaard siger i 2007, at vi skal gøre noget for at hjælpe muslimske piger, der ikke må komme med på lejrskole, så er det noget helt andet, end når du her i dag, 9 år efter, siger, der er dele af indvandrermiljøet, hvor piger ikke må komme med på lejrskole. Det er sådan for galt. Det er 2 fuldstændig forskellige analyser. Nej, det er det overhovedet ikke. Det minder meget om hinanden. Jeg er bare meget imod at sige, at det her handler om religion, eller hudfarve, eller etnicitet. For mig handler det om, det er fordi, det er meget generelt, ikke? Ja. At sige, at alle muslimske piger nærmest ikke må komme det. Det, der er afgørende for mig, det er jo at sige, jamen der er dele. Mm. Altså der er dele i et meget forstokket indvandrermiljø, hvor det ikke sker. Og derfor er vi nødt til at gå op med det. Du har i den forløbende uge sagt, at hvis ikke vi går op med forstokket kvindesyn, så beskytter vi ikke noget, der er helt vildt værdifuldt og har været en vigtig kamp for Venstrefløjen, nemlig kvinders rettigheder. Pia Kjærsgaard sagde i sidste år, hun har talt om det tidligere, der er nødvendigvis elementer for oprindelseskulturen, som må lægges på hylden. Det indebærer noget helt centralt, at man anerkender det danske demokrati og ligestilling mellem kønnene. Du har været ude at sige, du bliver citeret for ifølge Jyllandsposten, at du kritiserer kvindesagsorganisationer, Venstrefløjen og feminister for ikke at gå ind i debatten. I 2007, der sagde Pia Kjærsgaard, jeg kan ikke forstå, at kvindesagsforkæmper og deres organisationer ikke er mere på banen i forhold til muslimske kvinder. Mm. I 20 år, Pia Olsen Dyhr, der har Centrum Venstre brugt meget energi på at kritisere Pia Kjærsgaard, på at kritisere Dansk Folkeparti. Har det været forkert? Nej, for jeg synes, deres løsninger er forkerte, men jeg vil sige, at noget af analysen, den kan jeg da godt føle mig dækket ind af, hvis vi vil gøre det sådan. Ikke? Fordi så når Pia Kjærsgaard og Dansk Folkeparti, eller Karin Jespersen, eller mange af de her mennesker, i slutningen af 90'erne og op igennem 0'erne, efter 11. september, under Muhammedkrise 1, under Muhammedkrise 2, pegede på de her problemer, så havde de ret i diagnosen. Ja, hvis du har noteret dig, hvad Villy Søvndal sagde på det tidspunkt under Muhammedkrise 2, så sagde han faktisk noget af det samme. Så det er den ene ting. Han har faktisk været ude at sige det her med kultur tidligere, så det er jo ikke sådan, at SF ikke har sagt det. Men derudover vil jeg sige, at jeg bliver sådan en lille smule pikeret, når Pia Kjærsgaard siger det her med kvindeorganisationer eller feminister osv., fordi hun har jo aldrig kæmpet for kvinders rettigheder. Hun har kun været optaget af rettigheder, når det gælder indvandrerpiger, men ikke generelt ligestilling i vores samfund. Pia Olsen Dyhr, siger du, efter at have hørt de citater fra Pia Kjærsgaard, at Pia Kjærsgaard aldrig har kæmpet for ligestilling i det danske samfund? Jeg vil bestemt påstå, at når det handler om kvinders rettigheder, så har det ikke været Dansk Folkepartis hovedsag. Faktisk kan man jo finde citater blandt andet fra Søren Krarup, der viser jo, at kvinden er underlagt manden, så man må ikke sige, at Dansk Folkeparti er et ligestillingsparti. Pia en gang efter den anden, der var nogle af citaterne været ude at sige, at det her det er en ligestillingskamp. Hendes analyse er åbenlyst, at der er langt større ligestillingsproblemer i nogle af de her etniske miljøer, end der er i danske miljøer. Er du uenig i det? Nej, jeg mener bestemt, hvis jeg gør noget ved det. Og jeg anerkender også, der er enig. Det anerkender jeg. Fint. Så du er men enig? Derudover vil jeg bare sige, at når det gælder reelt kamp om kvinders rettigheder, så har Dansk Folkeparti aldrig været på den rigtige side. Det kan man se op gennem 90'erne, man kunne se det i 0'erne, når vi har stemt i Folketinget for eksempel om spørgsmål omkring voldtægt og hvordan politiet skal agere, så har Dansk Folkeparti aldrig været på den rigtige side. Her vil Dansk Folkepartis svar være, at de ligestillingsproblemer, man ser i visse kredse i Danmark, er langt større end de generelle ligestillingsproblemer, og man vil gerne løse de største problemer først. Er du uenig i det? Vi skal da løse alle problemerne, men vi skal men også... Men du er enig i, at ligestillingsproblemerne i de kredse, du selv nu går ud og kritiserer, er langt større, end de er gennemsnitligt i det danske samfund? Ja, det er jeg enig i, og derfor skal vi gøre noget ved det, men det er jo ikke sådan, at vi siger, nu skal vi gøre noget ved problemerne i indvandrende miljøer, men vi er ligeglade med de 4.000 voldtægter, der foregår hver eneste år af danske piger, hvor kun 400 af dem bliver anmeldt. Jeg kommer ikke til at gøre det enten eller. Der kaldte du Dansk Folkeparti halvracistisk. Hvordan definerer du halvracistisk? Jamen altså, måske skulle jeg kalde dem helt racistiske, måske ville det være mere præcis. Du mener, at Dansk Folkeparti er helt racistisk? Ja, de har jo dømt for det adskillige gange i byretten, så det er ikke kun mit ord, du behøver at tage for det. Hvor ofte træder et ledende medlem af Dansk Folkeparti frem og udtrykker sig helt racistisk? Jeg følger ikke Dansk Folkeparti hver eneste dag. Du har sikkert... Er det quizzen nu? Har du svaret? Jeg spørger dig, Pia Olsen Dyhr. Men jeg oplever jo... Forleden dag siger du, at partiet er halvracistisk. Nu sidder du og siger, at det er helt racistisk. Så spørger jeg dig, hvor ofte ser du ledende medlemmer af Dansk Folkeparti? Hvor ofte har medlemmer af Dansk Folkeparti fra 95 fra partiet bestiftet til i dag udtalt sig om race? Jeg tror, de er i hvert fald dømt minimum 5 gange. Hvor ofte har ledende medlemmer af Dansk Folkeparti udtalt sig om race? Men det ved jeg ikke, Klim. Så hvis et medlem eller to medlemmer, eller en håndfuld medlemmer i det, der er et meget stort parti, går ud og siger noget, som de bliver ekskluderet for og dømt for, så gør det legitimt for dig at kalde partiet
halvracistisk. Ej, når Pia Kjærsgaard er dømt for det, når Søren Krarup er dømt for det, når Mogens Camre er dømt for det, så synes jeg jo ikke, det er ligegyldige personer i Dansk Folkeparti. Jeg synes sådan set, det siger lidt om partiet. Og det, jeg synes, der er udgangspunktet og grund til, at jeg vil have den her debat, nu skal du lade mig tale færdig for en gang skyld. Grunden til, at jeg gerne vil have den her debat, og jeg synes, den er vigtig, så er det jo, fordi jeg ikke vil anerkende, at det skal være på racistiske præmisser, man har en diskussion om kultur. Så du siger, at du fastholder Dansk Folkeparti argumenterer på racistiske præmisser? Ja, det gør de ene imellem, ja. Og det gør du ikke? Altså, nej, de argumenterer på en måde, som du ikke gør? Nej, det gør jeg ikke. Så sig i en sætning eller to, hvad er det for nogle mønstre, hvad er det for nogle generelle tendenser, som du kritiserer nu? Jeg kritiserer de tendenser, hvor vi ser i udvalgte indvandrermiljøer et meget forstokket kvindesyn, hvor piger ikke får lov til at deltage i samfundet, hvor piger ikke får lov til at være økonomisk uafhængige, og nødvendigvis oplever vi også, at de ikke får lov til at gifte sig med den partner, de gerne vil vælge sig. Og og der vil mange mennesker jo sige, det er der sandelig mange mennesker, der har sagt i 30 år. Ja, og det er jeg så enig i. Nu. Men det er jo ikke det, der handler om race. Ja, men altså, fair nok, ikke? Jeg har åbent sagt, at jeg synes sådan set, at vi skal gå op med den her berøringsangst, vi skal begynde at diskutere de her problemer, fordi jeg ikke vil acceptere, at vi begynder at pege fingre af alle flygtninge og sige, at det er dem, der er problemet, eller pege fingre af alle indvandrere. Og hvis vi skal have hul på den debat, så må man også se de problemer i øjnene, som vi oplever. Men lige nu oplever vi et ekstremt pres af flygtninge til Danmark. Hvis de skal have det godt i Danmark, det synes jeg, de skal have. De skal have et værdigt liv. Så kræver det også, at vi adresserer de udfordringer, det skaber. 30 år efter er andre begyndt at tale om præcis de samme problemer. Ja, men er det så ikke også på tide? Hvis du mener det, du siger nu, Pia Olsen Dyhr. Det gør jeg. Jeg siger ikke noget, jeg ikke mener. Hvis du har ret i den diagnose af venstrefløjens opfattelse af de her ting, centrum-venstrefløjens opfattelse, når man ser på, hvilken betydning centrum-venstre har, hvilken betydning I har for samfundsudviklingen, hvor ofte I har haft regeringsmagten, hvor mange borgmester I har postet, I har haft landet over, siger du så ikke hermed også, hvis jeres diagnose har været galt i 30 år, så bærer I og den her berøringsangst et meget alvorligt medansvar for de integrationsproblemer, vi ser i dag. Jo, men nu må jeg jo så også erkende, at noget af det vores for eksempel borgmester, nu har vi en borgmester i Aarhus, er jo nogle af dem, der faktisk har bekæmpet nogle af de udfordringer, vi står med. Thomas Medum, som er vores borgmester i Aarhus, har været i USA for at fortælle, hvordan de netop gør noget ved det her integrationsproblem, hvordan de sørger for, at færre unge i Aarhus kommer for eksempel til Syrien og kæmper med Islamisk Stat. Så de håndterer det praktisk ude i virkelighed. Det samme gælder i København, hvor vi også har en borgmester, Nina Thomsen, som aktivt hele tiden er ude at diskutere, hvordan kan vi sørge for, at vores boligmasse bliver bedre sammensat, vores skoler bliver bedre sammensat. Vi busser jo folk rundt omkring i København netop for at sørge for, at vi møder hinanden, fordi det er forudsætningen for sammenhængen. Men meget af det, du refererer til nu, er jo sådan set heller ikke nyt. Vi har haft mange af de her diskussioner på dagsordenen i 30 år. Nu siger du så, at der er nogen, der har fundet ud af det senere end andre, ikke? Det har været diskuteret. Du nævner det selv, og der er lærere og pædagoger og socialarbejdere og alle mulige andre landet over, der har arbejdet med de her udfordringer. Hvilken forskel gør det så, om du stiller dig op og siger det, som alle, eller i hvert fald mange andre mennesker, åbenbart længe har sagt? Jeg tror, det betyder noget for de indvandrermiljøer, hvor der findes kvinder, der gerne vil gøre oprør mod det her. De oplever, at der faktisk er en stemme, der også siger, det her er alvorligt, det vil vi gerne hjælpe med. Okay. Og det er ikke kun af højrefløjens løsningsforslag, der kan komme i spil, at man kan begynde at diskutere også andre løsninger, som er både humanistiske og ordentlige. Den debat, I åbner her, grunden til, den er svær, grunden til, den er kompliceret, det er, at det handler jo om noget, som vi er vant til at tænke på, også som private spørgsmål. Om man gør med tørklæde eller ej, hvorfor man gør med tørklæde eller ej, det har vi været vant til i Danmark at opfatte som private spørgsmål. Siger du, det skal vi diskutere i det offentlige rum? Ej, jeg er sørme lige glad, om du går med tørklæde eller ej, eller om du skulle vælge at gå med klot eller ej. Problemet er jo bare, at der er nogen, der ikke kan gå med tørklæde, der er nogen, der ikke kan gå med klot i det danske samfund, uden nødvendigvis at få bank. Det skal vi diskutere. Hate crimes, som vi jo ser stigende antal. Men jeg har ikke noget problem med tørklæde. Jeg har heller ikke noget problem med, om du vil spise frikadeller eller ej i din daginstitution, om du spiser svinekød. Ikke? Det mener jeg. Det er sådan set, må jeg godt sige, fløjtende ligeglad med. Men på den anden side, så mener jeg, at det, vi skal blande os i, det er, om piger og drenge har lige rettigheder. Om der er nogen, der bliver tvangsskiftet, om der er nogen, der ikke får de samme muligheder som deres brødre. Og hvilken syn drengene får på kvinder, om kvinder skal være lidt sindige eller ej. Og den debat, den synes jeg er aktuel. Den handler om kultur. Det andet, det er jo bare sådan noget. Altså, jeg vil da også gerne være alene, når jeg går i bad i svømmehallen. Jeg synes ikke, det er super fedt, at vi står og kigger på hinanden. Men det, du i virkeligheden siger, det er, når det gælder frikadellerne, og hvis det gælder badeforhænget osv., så siger du, det vil du ikke beskæftige dig med, men du vil ind og røre ved noget, som er meget mere grundlæggende. Hvis du har en tyrkisk familie eller en libanesisk familie, hvor faren ikke tillader,
at pigerne går til de samme ting som drengene, hvor faren ikke tillader, at de kommer på lejrskole, hvor faren ikke tillader, at de er en del af det sociale fællesskab på skolen. Mm. Hvordan vil du som politiker bryde den dør op? Hvordan vil du som politiker ændre vilkårene i den familie? Et, ved at diskutere det. Det ved jeg godt, sådan hører sådan hippie-segmentet til, men jeg mener faktisk, at oplysning gør folk klogere. Det har vi gjort i 30 år. Det ene ting er faktisk, det nye er jo, at Venstrefløjen faktisk også diskuterer. Hvilken forskel skal det gøre, at I er med? Det er jo faktisk fordi, at det, at man oplever, at vi er et reelt talerør, og faktisk også tager problemerne alvorligt, det synes jeg. Så det har I ikke gjort før. I har ikke taget problemerne alvorligt i 30 år. Jeg synes i hvert fald, det, at vi italesætter problemerne, og virkelig mener, at vi skal gøre noget ved dem. Så i 30 år har I ikke virkelig ment, at man skal gøre noget ved dem? Altså, jeg har jo lige siddet og nævnt for eksempel, hvad der er sket i København, hvad der er sket i Aarhus. Okay. Vi har gjort noget. Det første punkt er at tale om det. Jamen, det mener jeg, det er. Jeg mener, det er vigtigt at få forbilleder af de her miljøer. Så mener jeg også, det er en reel diskussion at tage den med pædagoger, med skolelærer, med politiet, de sociale myndigheder. Sørg for, at de har måske flere redskaber, end de har i dag. Hvad skulle det være for redskaber? I forhold til at gå ind og sige meget klart til familierne, det er et problem, når dit barn ikke går på lejeskole. Læreren ved, at det har de sådan set ret til at gå ind og diskutere med familierne. Vi kan se, at nogle skoler har gjort det. Rødmandsgade skole i København er et godt eksempel, hvor inspektøren jo aktivt har opsøgt og sagt, det er en del af det at gå i skole i Danmark, det er, at man skal vise ting og sager. Og hvad hvis der er familier, der afviser det her og siger nej tak? Så sender vi vores børn på skoler, hvor de lærer meget om Mellemøsten. Vi taler vores børn på skoler, hvor de bliver introduceret til islam. Når de er herhjemme, så ser vi arabiske tv-kanaler, vi taler arabisk. Vi lever to all intents and purposes i et parallelt samfund, ikke som en del af det danske samfund. Hvis de afviser den fremstrakte hånd, hvad så? Jamen, jeg tror faktisk, langt de fleste vil tage imod den fremstrakte hånd. Men hvorfor vi taler ikke om de familier, der er velintegreret. Vi taler om de mennesker, der ikke er det, som ikke er en del af samfundet, som lever en parallel eksistens, som den, jeg lige har beskrevet. Hvis de ikke har taget imod de tilbud, hvis de ikke har lyttet til pædagoger og lærere i 30 år, Pia Olsen Dyhr, hvorfor skulle de så gøre det? Fordi du siger det? Ja, ikke fordi jeg siger det, men fordi jeg tror, at vi skal have nogle håndtag, hvor vi siger, hvad er det så, læreren kan gøre? Hvad er det, de i virkeligheden har af muligheder? Fordi i dag tror jeg, at mange lærere føler sig lige. Hvad betyder håndtag? Hvad betyder muligheder? Jamen, det er jo blandt andet at sige, at det, at når man laver læseplaner for eleverne, så stiller man sådan set også krav til, at de er en del af for eksempel et større forløb, hvor man kommer ud på Torvaldsens Museum og ser nøgne mænd, for eksempel. Okay. Og det skal man deltage i for at være en del af det her hold på skolen. Nu vil du sikkert sige, at nu skal alle på Torvaldsens Museum og se nøgne mænd. Altså, det er ikke min pointe, men det er det der med at blive en del af dansk kultur og dansk kulturbillede. Og det mener, at vi skal pålægge i skolen. Og derudover ved vi jo, at det virker, at når sociale myndigheder, vi sætter ressourcer af til sociale myndigheder, politi og lærer, går sammen om, at den enkelte i forebyggelsesfasen siger, der er faktisk problemer med det der. Der er nogle problemer med kultur, at man er mere opsøgende i samarbejde. At du i den forløbende uge har diagnostiseret nogle kæmpe store samfundsudfordringer, og du har nogle løsninger, der begrænser sig til museumsbesøg. Nej, det er faktisk lidt karikeret, men det er måske med vilje, du gerne vil gøre det til. Nej, hvad er så den bedre idé end museumsbesøg? Jeg tror da, udover at snakke om hele skolegangen, skal vi da snakke om, at de for eksempel skal i vuggestue og i børnehaver deres børn. Det synes jeg er rigtig vigtigt. Og vi kan jo se, at de ikke kommer det. Og det er en af de ting, der har virket, som vi har gjort i København, som man kan bare gøre i resten af landet, det er, når sundhedsplejerskerne kommer hjemme, skal man faktisk sige, jamen dit barn skal i institution. Og hvis de siger nej tak, Pia Olsen Dyhr, hvis de afviser den fremstrakte hånd, hvis de siger, vi vil ikke være med, vi vil ikke være en del af samfundet. Hvad er dit svar så? Jamen, så må vi jo prøve på andre veje. Hvad er det for andre veje? Jamen, jeg tror ikke på, hvis det er dit forslag, at vi skal tage kontanthjælpen for folk osv., så tror jeg det ikke. Jeg tror, vi kan komme rigtig langt af dialogens vej. Jeg tror faktisk på de sociale myndigheder. Jeg kan jo se, det virker forskellige steder. Hvis du spørger politiet, som jo er en eller anden form for myndighed i Danmark, så skal vi prøve noget andet. Og så siger jeg, hvad andet skal vi prøve? Og så svarer du en masse andet, end hvad andet. Ej, jeg startede faktisk med at sige, at man kunne gøre noget helt fra barnsben i forhold til vuggestue i børnehave. Vi kan se, at den opsøgende indsats virker i de få kommuner, hvor man gør det. Skulle vi ikke gøre det i hele landets kommuner? Når vi kigger på skolegangen, at lærerne i virkeligheden bliver meget mere opsøgende, det kræver så også, at den enkelte lærer har nogle flere ressourcer til at gøre det. Og du siger, det vil virke. Det kræver, at de kommer i lærlingplads, det kræver, at de kommer i arbejde. En del af det danske samfund, som faktisk er forudsætningen for, at man deler os alle sammen. Vi skal videre af den vej, vi har været på. Vi skal prøve med flere af de samme løsninger og flere af de samme forslag.
Ja, så skal vi i forhold til, når der kommer nye ankomne, det er jo især den diskussion, jeg gerne vil rejse. Men så er det jo ikke nye forslag, det er ikke nye idéer. Du har lavet en diagnose, og din løsning er den samme som den hele tiden. Jeg har faktisk sagt nogle nye løsninger. Jeg har blandt andet sagt i dag, at når vi tager diskussionen om dem, der kommer til landet, de nye, der ankommer i vores land, jamen så skal vi sådan set både stille krav til, at man får et introduktionsforløb til Danmark, og to, at man i virkeligheden skal kigge på, om det ikke er bedre for det danske samfund, at vi får flere familier, og ikke kun enlige mænd, fordi de er nemmere at integrere. Nu starter du med at nævne begivenheder i køn. Du siger, at det har haft betydning for, i hvert fald, at du har sagt det nu. Ja. Der har jo været anledninger før. I februar 2008, der brændte unge indvandrerdrenge flere skoler, biler og institutioner af i København og Aarhus. Når sådan noget sker, så er der masser af mennesker, der går ud og siger, nu er det nok, nu må vi tage den her diskussion. I august 2012, der stormede op mod 80 unge mænd et hospital i Odense. Det var en begivenhed, vi aldrig havde set magen til. Det bliver dækket massivt i pressen. Der er mange, der går frem i offentligheden og siger, nu er vi nødt til at tale om det her. Skylder du de mennesker, der i 20 år har taget denne her debat, ikke bare fra Dansk Folkeparti, også andre folk, der også har været på Centrum Venstrefløjen, og har følt, at de var meget alene med at sætte den dagsorden. Skylder du og Venstrefløjen dem en undskyldning? Nej, jeg skylder at i hvert fald at vise dem, at jeg er med dem nu. Og det var jeg sådan set også, da man brændte Odense, hospitalet i Odense. Altså, fordi dengang, men der gik jeg ud og sagde, det her er ikke i orden, det skal vi gøre noget ved. Men jeg diskuterede men ikke et spørgsmål om kultur på det tidspunkt. Hvorfor gjorde du ikke det? Men jeg tror faktisk, egentlig, og det er helt ærligt, hvis man godt må være det på fjernsyn, jeg tror, at alvoren er kommet tættere på en eller anden måde, med det antal flygtninge, vi har set i over Europas grænser. Du understregede før, du siger, at det her det handler ikke, og det er altså en af forskellene, siger du, på Dansk Folkeparti og dig i dag. Mm. Det er, at du siger, at de taler meget om religion. Du taler ikke om religion, du taler om kultur. Mm. Ja. Vil det være sådan, Pia Olsen Dyhr, når hvis vi sidder her om 6 måneder eller 12 måneder, det gør vi sikkert. Altså siger du, nu er vi blevet klogere. Før talte vi om kultur, nu skal vi også tale om religion. Jeg synes, det hovedsageligt handler om kultur. Altså man kan jo ikke isolere kultur helt fra religion. Men jeg mener, det er kultur, der er den centrale. Så religion spiller også en rolle? Jamen, det gør det altid i kultur. Det påvirker altid kulturen. Det kan vi også se i Danmark. Altså, vi er jo et kristent samfund på godt og ondt, men det har påvirket vores kultur. Men det er ikke udgangspunktet, det er ikke det, der er udfordring. Udfordringen er kulturen. Men man kan ikke sige, at islam har intet med det her at gøre. Er det det, du siger? Nej, det kan man jo ikke. Men jeg vil sige, at det, der er problemet, det er, hvordan man så vælger at tolke islam, og hvordan det kommer til at påvirke ens kultur. Hvad mener du med det? Jamen, det er jo, at jeg oplever masser af muslimer, som bestemt ikke har noget forstokket kvindesyn. Så det er jo ikke religion i sig selv, der gør det. Men selvfølgelig er alle kulturer påvirket af religioner. Alt andet vil være mystisk. Og derfor er det vigtigt at gøre op med den forstokkede del af det her. Altså det der, hvor der siger, manden, kvinden er underlagt, manden er mands ejendom. Det handler ikke kun om kultur, det handler også om forstokkede muslimer. Nej, jeg sagde, at det handler hovedsageligt om kultur, men kultur bygger jo også til dels på religion. Det er det, jeg siger. Alright. Du kender reglen. Man rykker en plads, man går i stedet. Pia Olsen Dyhr, mine damer her! Fredag den 7. januar, der udkom Blackstar, det 25. studiealbum fra den britiske rockmusiker David Bowie. Om morgenen den 10. januar, det var i mandags, der meddelte hans familie via Facebook, at Bowie samme morgen var død af kræft. Vi er mange, der blev mere påvirket af den nyhed, end vi havde troet, vi ville blive. Om lidt skal vi høre en sang, men først har vi et spørgsmål eller to til manden, der skal synge den. Her kommer han, mine damer og herrer, Isam B. Isam! Hvad tænkte du,